Halløj. Jeg ved godt, at I nok ikke kender mig. Jeg kan sådan set heller ikke rigtig kende mig selv på punkter længere, men jeg tænkte, jeg ville lave den her video. Lige få alt, hvad jeg har heroppe hen. Prøve at få det ud på en måde, hvor at jeg egentlig sidder lidt selv med tankerne. Det bliver ikke en video, der bliver redigeret i. Og det bliver nok heller ikke en, der specifikt er til hele verden, men det bliver i hvert fald så det kan findes på internettet, både min familie og venner. Og så er mit mål lidt at høre jer ad, fordi at jeg tænker ikke, jeg er den eneste, der egentlig har det sådan her. Men jeg synes lidt selv, jeg render rundt i en krise. Jeg kan godt mærke, at der er lidt nervepirrende at snakke om. Og det er ikke ligefrem nemt for mig, men måske er det her vejen frem. Og når jeg siger, at jeg ikke rigtig ved, om jeg er den eneste, der har det sådan her, jeg har fundet ud af, at jeg er ikke typen, der får vinterdepression. Jeg tror mere, jeg er typen, der får sommerdepression af en art. Det har været de sidste 2 år, jeg har fået kinda depression. Og jeg synes ikke rigtigt, det er nemt at snakke om. Men jeg prøver alligevel. Jeg ved, at enhver ting, der sover mig, bare det mindste, hvis jeg lige lægger et tankestrejf på det, så er jeg done. Jeg begynder at græde lidt, selvom det er ufrivilligt. Jeg ved ikke rigtig, hvad der er galt. Kan I forklare hvorfor? Fordi jeg ved det ikke selv. Og der er nogle mennesker, der ikke helt ved, hvorfor at man ikke kan forklare tingene. Hvorfor man græder, for det. Der skal selvfølgelig være en grund til det. Det er ikke lige grunden til det her. Der er ikke nogen grund. Det kommer egentlig bare lige pludselig. Lige pludselig så står jeg i en krise med mig selv. Jeg har ikke haft nogen penge, eksempelvis lige i den her måned. Det har kørt meget psykisk på mig, fordi at jeg har ikke kunne gøre det, som jeg plejer, eller give det, som jeg plejer, eller være en del af noget, som jeg plejer. Og så har det egentlig bare været alt sådan noget med uddannelse og sådan noget, der er. Jeg har prøvet at tage en uddannelse 2 gange nu. Det er bare ikke lykkes for mig. Så sidste år, der snakkede jeg med min læge. De mente, jeg skulle til psykiatrien. Jeg kom til psykiatrien. De snakkede med mig, de gav mig lykkepiller. Min daværende læge, hun mente så, at jeg skulle stoppe med lykkepillerne efter noget tid. Så det gjorde jeg. Og efter cirka et halvt års tid, så her i januar, tror jeg, der startede jeg på uddannelse igen. Efter jeg var stoppet sidst. Og efter 3 måneder på skolen, jeg kan ikke møde op efter 3 måneder længere. Min psyke kører hårdt på mig af en eller anden grund. Jeg aner ikke hvorfor. Og af en eller anden grund, så bliver jeg så træt af mennesker. Jeg bliver irriteret på dem. Ikke at det er deres skyld altid. Det er ikke det. Men jeg bliver så irriteret på dem, og jeg har ikke nogen forklaring på hvorfor. Det kan være de mindste ting. Og jeg kan umuligt være næse, der har det sådan her. Om det er om vinteren eller om sommeren, uanset hvornår, uanset om det er 1 gang eller flere gange, så kan jeg umuligt være den eneste, der har det sådan her. Så jeg har fortalt min familie, at jeg har det skidt. Jeg har fortalt min kæreste, at jeg har det skidt.
Han er ude at arbejde. Jeg skal mødes med min mor her senere i dag. Lige køre en tur ned til Trællanæs og gå en tur. Egentlig bare lige få klaret hovedet. Normalt sidder jeg sådan set og gamer og har det skide hyggeligt med mine venner online også, men jeg har ikke rigtig haft lysten til at spille længere, og jeg ved ikke. Det har bare været kaos. Jeg har prøvet det ene og det andet. Prøvet at gå tidligt i seng, vente med at spille til folk kom online. Eftersom jeg ikke rigtig har haft noget at stå op til. Fordi jeg lidt venter både på kommune og på psykiatri og alt muligt andet. Og en lille hund, som jeg så går med jer til. Hun ligger så under mit bord lige nu. Så hyggeligt. Men ja, jeg har ikke været det vildeste at stå op til. Jeg har egentlig bare siddet foran min computer det meste af tiden, fordi det har jeg ikke haft noget problem med førhen. For alle de år, jeg har spillet. Men nu her, jeg har ikke engang lyst til at spille. Jeg har ikke lyst til at sidde foran computeren. Jeg tror, det her det er første gang de sidste 2 dage, hvor jeg egentlig har set et formål med at sidde her. Og det er nok på grund af det her. Jeg var til psykiatrien i sidste måned til en intro-samtale af en art. Og det er så først starter næste måned, jeg kan komme til den næste. Af en eller anden grund, så har de åbenbart rigtig travlt, og det er fair nok. Det gør ikke noget. Men det forværrer sig jo bare, fordi at jeg kontaktede dem i god tid og sagde, at der er et eller andet galt her. Hvorfor er det, jeg bliver erklæret uddannelsesparat, når da jeg ikke kan klare mere end 3 måneder? Jeg kan ikke klare et første arbejde, det er det der med at møde til lige præcis den tid hver uge. Og det er altid det samme arbejde. Af en eller anden grund, så min hjerne den lukker ned på et eller andet tidspunkt. Og den vil ikke forklare mig, hvorfor. Jeg har været så længe hjemme, at jeg ligger og sover, når det er, at jeg egentlig keder mig. I stedet for at gå ud, fordi jeg bliver så træt op i mit hoved. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre ved det. Jeg har været ved lægen og fået taget blodprøver, og alle blodprøverne ser fine ud. Der mangler ikke C-vitamin, der mangler ikke nogen vitaminer, der mangler ikke jern. Det er, som det skal være, så de kan ikke rigtig forklare det. Så de mener, det er psykisk op i hovedet. Og det er fint nok, at de mener det, men så må de give mig noget at arbejde med indtil da. Giv mig nogle råd, hvad er det, jeg kan gøre. Der må være et eller andet, der kan gøre, at jeg ikke bliver så træt. En anden slags vitamin af en art. Men det virker ikke rigtig sådan. Jeg prøvede at tænke, hvorfor får man ikke en ny hobby? Noget udendørs. Og så var jeg inde og kigge på hobbyer. De fleste af dem er indendørs. Medmindre selvfølgelig, du skal bruge 3.000 på en bil, du skal stå og lave på, som alle reservedelene. Og som jeg så sagde før, at når man så lige har et økonomisk problem lige pt. I den her måned, så er det ikke ligefrem det nemmeste at gøre. Og min hjerne, den siger bare, at det skal gå hurtigt. Jeg skal have den der for at få det bedre. Jeg prøver alt for at få det bedre. I hvert fald hvad min hjerne fortæller mig. Men så fik jeg jo den idé. Men vi manglede sådan set hylder herhjemme. Så i går der var jeg ude ved mine bedsteforældre. Fordi at jeg spurgte dem, om de havde noget træ. Eller et eller andet. Noget, der kunne bruges til nogle hylder. Så jeg tog egentlig det ud. Og var oppe på loftet og kigge. Jeg fandt noget træ og alle sådan nogle ting. Fandt det ude i garagen. Men så er det som om, at det var ikke mig, der lavede det projekt lige pludselig. Jeg målte op, men min far forsagede det og gjorde ved. Så det var ikke rigtig et mig-projekt længere.
Jeg har da ikke ved, den uddannelse, jeg var i gang med at tage, var håndværker. Jeg har altid gerne vil være håndværker. Men når man så ikke rigtig føler, at det var ens eget projekt, så kan man egentlig ikke se grunden til, hvorfor man egentlig er der alligevel. Og tro mig, jeg elsker mine bedsteforældre. Det gør jeg. Men det er bare svært at forklare dem tingene. De vil ikke rigtig kunne forstå det på samme måde. Og jeg har snakket med min mor om det flere gange med lidt forskellige ting, fordi at hun er en af de få, der lytter, i stedet for at blive irriteret over et eller andet, som jeg siger, på grund af, at det ikke giver mening i deres hoved, eller at de forventer, at man gør noget. Jeg forventer ikke, at du gør andet end bare lyt, fordi det er noget, jeg har brug for at få ud med. Jeg kan ikke sidde med det indebrændt. Det er derfor, at det simpelthen kommer ud. Det gør det ikke nemt. Så jeg har snakket med min mor om det. Vi tager ud til Trællenæs. Måske lige på en rask gåtur. Et eller andet, der fungerer. Jeg må bare se, hvad det er, det bærer til, altså. Jeg tror, det vil være godt for mig at komme ud. Normalt så er jeg kun ude i vintertiden. Men jeg kan umuligt være den, der har det på samme måde. En, der synes, systemet måske går lidt langsomt, og en selv egentlig bare bliver forværret. Man kan ikke kende sig selv længere. Man plejer at være mere glad, og plejer ikke at græde over ingenting. Og jeg har også fået at vide, at hvis det er, at du er ved at græde, så er det måske, fordi du har brug for at græde. Hvor jeg lidt tænker, der er forskellige tidspunkter, du kan gøre det på. Det her var nok bare ikke lige den rigtige. Jeg havde en veninde på sofaen, der ikke helt ved, hvad det er, der går op i mit hoved. I går hjemme hos min mor. Så det måtte jeg jo så stå og forklare min kæreste, at det er bare roligt. Det er ikke, fordi jeg ikke vil græde. Det er bare tidspunktet og sådan noget. Det er bare ikke særlig godt. Fordi det er nemmere at græde, hvor folk ikke spørger, hvad der er galt. Fordi så står man og bliver mere og mere irriteret op i hovedet. Og tænker, det ved jeg jo ikke. Altså, det må du forklare mig. Det må lægen forklare mig. En eller anden må forklare mig det. Fordi jeg ved det ikke. Og hvis jeg ikke ved det, så er det svært at forklare. Og det er også det, jeg prøver at fortælle mine bedsteforældre, når der er det, spørger, om der er noget galt. Så i stedet for at stå og sige, det ved jeg ikke, så har jeg fundet det lettere bare at sige, der er ikke noget. Og det er ikke, fordi jeg ikke vil fortælle dem det. De forstår det bare ikke rigtigt på samme måde. Og det er fair nok. Og der er bare nogle mennesker, der ikke forstår det. Men der er bare ikke noget, vi andre kan gøre ved det. Jeg venter på, at lægen eller psykiatrien giver mig et svar på, hvad der er galt med dig. Hvad er grunden til, at jeg har det sådan her? Når jeg så har fundet det svar, så er det nemmere for mig at sige, hvad kan jeg gøre? Andet ved jeg ikke rigtig, hvad jeg skal sige. Der er bare nogle ting, der er svære. Så hvis I har nogle idéer til bare små ting, så vil det være fantastisk. Gå en tur med nogen. Snak med nogen. Jeg er den type, der ikke er særlig god til at gå uden for en dør, uden at have et mål med det. Jeg skal være et sted henne. Jeg skal lave noget det sted, jeg er, når der er noget frem. Jeg kan ikke bare gå en tur for at gå en tur. Det er jeg ikke særlig god til. Det får mig ikke rigtig ud af døren. Det får mig ikke rigtig op af stolen, ud af sengen. Det motiverer mig ikke. Så det her, det er nok det sværeste for mig, fordi at jeg kan ikke rigtig kende mig selv længere til at vide, hvad det er, jeg kan gøre.
Jeg plejede at være glad, jeg plejede at være udendørs menneske. Jeg kunne også sagtens sidde og game om aftenen med vennerne. Der har ikke været noget problem med det overhovedet. Men lige pt. Synes jeg bare, at der så ikke er nogen venner, der har tid til en midt på dagen, fordi at de er sådan set på arbejde. Det er fair nok. Men når jeg ved, at jeg har tidligere haft venner, der ikke har haft noget at stå op til, eller havde nattearbejde af en art, så står man lidt og tænker, hvor er de henne? Hvor er de mennesker, som man egentlig har brug for på det tidspunkt? Det sørger for mig. I hvert fald så regner jeg ikke med, at det her er en video, som bliver vist til hele Danmark. Ikke alle finder den. Det er bare en måde for mig at få tingene ud på. Og det er nok lidt nemmere for mig at sidde og lave en video, og så lægge den op lige efter. Jeg har endda lavet en ny kanal. Den hedder så Frøken Daller, og det er så her, du finder den her video. Men ellers så har jeg en anden kanal, og det er en gaming-kanal. Det er den, der hedder Rainbow Cat Daller, tror jeg den er. Men det er der, hvor jeg sidder og gamer på, laver videoer fra mine livestreams. Jeg har ikke rigtig haft lyst til livestreams, fordi jeg ikke rigtig kan overskue mennesker. Jeg kan ikke overskue det, der står i chatten. Jeg synes bare, det hele har set sort ud. Lige så snart du forestiller dig et dybt sort hul. Det ligger ikke nede på bunden endnu. Jeg lægger lige det stykke lidt op over bunden. Holder fast i kanten. Holder fast. Jeg er ikke helt nede på bunden endnu. Det var jeg sidste år. Det var så forfærdeligt. Men jeg fik lykkepiller som en løsning. Hvilket jeg egentlig ikke har lyst til igen. Så det er lidt derfor, jeg står og tænker, hvad er alternativerne? Hvad har I af idéer? Har I andre spørgsmål? Så må I skrive en kommentar i hvert fald. Ja. Jeg tror, det var det. Jeg laver en opdatering senere hen, på hvordan det går. Yes. Ses.